Mine damer og herrer, velkommen tilbage til endnu mere kongerne af Premier League. Og lad os bare hoppe direkte ud i det, fordi vi sluttede jo lidt på en, hvad kan man kalde, en lille cliffhanger sidste gang. Eller i hvert fald, vi sluttede på, at vi skal spille en rigtig vigtig kamp mod Liverpool. De ligger nummer 5, vi ligger nummer 2, og jeg mener lige om igen, at City jo smed point i sidste episode, hvilket vil sige, at vi har et point bag dem. Så stadigvæk meget, meget tight deroppe, men ja, det er derfor, at igen, de her tre point mod Liverpool, de skal simpelthen bare i hus. Jeg vil også lige hurtigt tage et kig egentlig på noget, jeg ikke plejer at gøre inden episode. Jeg gjorde det meget engang. Det er noget, jeg ikke har gjort siden. Men det her med faktisk bare lige at tage et kig på dem. Hvilke kampe skal vi overhovedet spille? Og ligesom prøve at lægge en plan for, hvad vi kommer til at gøre, i stedet for at jeg bare tager dem en af gangen. Så vi har Liverpool. Så har vi Wolves i ligaen. Så har vi så Coventry i FA-cupen. Så det bliver også interessant der. Og så skal vi så selvfølgelig møde... Nå, Coventry, var det fordi... Var det ikke dem, vi spillede uafgjort mod, at vi skulle ud i en replay eller sådan noget, fordi vi simulerede, at den blev sådan 3-3, og det gav ingen mening. Jo, det er nok det. Og så selvfølgelig Crystal Palace skal vi også møde i Premier League. Så ja, det er nok de fire kampe, det bliver til i dag. Måske kunne vi smide en lille Man City ind, det kan jeg ikke love endnu, men i hvert fald, vi skal spille mod Liverpool, og det er lige det, vi skal have fokus på indtil videre i hvert fald. Og ja, ved du hvad, prøv at høre, der er faktisk overhovedet ikke så meget at rafle om her. Vi stiller op i absolut stærkeste holdopstilling med selvfølgelig Robert Sanchez på kassen og forsvaret bestående af Reece James, Ben Chilwell på de to backs, og så har vi Thiago Silva og Wesley Fofana inden som de to centerbacks. Midtbanen selvfølgelig Caicedo, Enzo Fernandez og Marcus Llorente. Op foran Raheem Sterling på højre kanten, Nkunku som angriber og... Mine damer og herrer, tilbage i, er han det, fuck er han tilbage i startopstillingen, siden han blev skadet, det er selvfølgelig Vinicius Junior. Ej, det er en god bold, det der. Ja, hvad laver jeg også? Jeg åbner alt for meget op, og på en eller anden crazy måde, så sparker Mac Allister forbi, okay? Der var vi heldige, det var skidt af mig. Oj, der er god plads, vi lige kan få den til Vinicius. Den kommer der, måske. Come on. Okay, kun er 10 år tilbage, men vi kommer udenom ham. Finder Enzo, som egentlig bare skal direkte mod mål. Og afslutter det, og vi gør det til 1-0, mine damer her. Enzo Fernandez, og jeg kan lige godt sige det, som det er. Det her, det er første gang, vi er tæt på Liverpools mål. Vi har intet skabt. Der har kun været den ene store chance for, at McAllister var en brand. Men ellers har det Liverpool, de har hele tiden troet, de har hele tiden siddet på spillet osv. Og så det er lige pludselig også med et kontraangreb, hvor jeg tænker, jamen, vi skal bare gå direkte med Enzo der. Ikke den bedste afslutning i verden, men heldigvis lige præcis yderligt nok til, at Alisson ikke kan tage den. Og så står den 1-0. Ej, det er godt lavet, det der Nkunku. Let's go. Så skal det være 2-0 her også. Ind til højre benet, og vi gør det. Og hvad er der lige sket her? Jeg siger jer, de første 40 minutter af den her kamp her, havde vi fucking ingenting. Vi havde nada. Der var intet, der fungerede for os. Og lige pludselig står den 2-0 nu, inden vi går til halvleg. Jeg aner ikke, hvordan det kan lade sig gøre det der, men det er et fint højt pres, vi ligger. Godt presset af Nkunku, og altså igen, lidt i tvivl om, jeg skal gøre det, når lige at trække den ind til højre benet, så er der faktisk ikke så meget at komme efter der. Så står der 2-0, og man ikke også bliver det til halvleg lige bagefter, det gør der også, mine damer og herrer. Så sindssyg udvikling på kampen, jeg ikke lige havde regnet med. Jeg sad sådan legit, altså igen, det var så tæt på at gå til halvleg, inden at vi scorede til 1-0, og der sad jeg og tænkte, okay, hvad skal jeg gøre i halvleg? Hvad skal vi ændre? Hvad skal der ske? Og så videre. Ja, der er tydeligvis ikke behov for at ændre noget længere. Vi får en 2-0, så lad os bare fortsætte. Og det er godt indkast, de får taget der, Liverpool. Mohamed Salah kan måske være farlig her. God ting, han laver. McAllister indlægget, der kommer vi ikke først på, men heldigvis hælder de over. Og det er en god bold. Meget farlig bold, det der. Godt spillet af Liverpool. Shota ind til Mohamed Salah. Og det der, det er en fuldstændig vanvittig redning af Sanchez. Sindssygt, han tager den der, for ellers så kunne det godt have blevet nogle ret spicy sidste 10 minutter. Til gengæld så er det også, der kan skabe en chance her. Raheem Sterling. Finder en Nkunku. Tager trækket igen. Det bliver for småt. Og selvfølgelig er det slået, at vi slet ikke har lavet nogen udskiftninger endnu, så lad os egentlig måske lige få gjort det. Vi kunne nemlig smide en Malo Gusto ind. Hvad kunne vi ellers gøre? Ja, Madueke i stedet for Sterling. Gallagher i stedet for Enzo. Hvad det var, 4 udskiftninger. Vi har en sidste, så smider vi bare Lavia ind i stedet for Caicedo. Så har vi indlægget her, Marcus Llorente, ude af skruet. Det er faktisk ikke helt dumt. Vi har den endnu. Nkunku. Videre ind til Gusto, som lige er blevet skiftet ind. Og med det kolde venstre ben sparker fuldstændig skævt.
god mulighed her. Gallagher, den ligger vanvittigt godt til ham. Hvordan får vi ikke et bedre træf for den her? Det var en sindssygt god mulighed, faktisk. Men okay, kan vi lige nu en sidste? Det kan vi nok ikke. Altså bliver der ført af her. 2-0 vinder vi altså. Og sindssygt, mine damer og herrer. Vi gør det altså. Vi slår Liverpool på eget græs 2-0. I hvad der endte med at være en meget, meget, meget fortjent sejr. Helt ærligt, altså Liverpool havde to kæmpe chancer, de brænder på, for selvfølgelig først og fremmest med McAllister, vi er heldige, den ikke går ind, og så også den her Mohamed Salah-chance, hvor Robert Sanchez bare piller den stille og roligt. Så det var altså, det var overbevisende fra vores side af, altså, lækkert, mere af det. Mine damer og herrer, jeg afbryder lige videoen en gang her, fordi jeg skal lægge et godt ord ind for vores faste sponsor her på kanalen, som er Eneba.com. Og hvad er Eneba.com, spørger I? Jamen lad mig fortælle jer om det. Vi kan se det her. Det er en hjemmeside, som sælger alt, der vedrører sig spil. I kan se for eksempel The Last of Us, jeg mener part 2 remasteret lige er kommet ud. Det kan man selvfølgelig finde derinde. Man kan finde alle mulige andet spændende her. Altså, de har legit en masse forskellige fede kategorier osv. Der er Fortnite, der er Football Manager, der er det hele. Det jeg plejer at gøre, det er, hvis jeg skal købe FIFA Points for eksempel, eller PlayStation Plus Memberships, så går jeg herinde på den her hjemmeside her. Man kan også få det til Xbox selvfølgelig, man kan også få det til PC, til Nintendo. De har det hele, you name it. Men jeg plejer at gå herinde for eksempel på PSN gift cards. Og så kan vi fx se her, man kan få 100 kroner sådan wallet top up. Du kan få 100 kroner smidt ind på din PSN account. For her kun 93 kroner. Nu er de andre desværre udsolgt, men I kan basically godt se, at det er 7 kroner, man sparer her. Mange gange plejer det at være endnu vildere, det man sparer. Hvis man køber den her til 400 kroner fx, så kan man ofte få den til 350 kroner. Den 50'er, du basically bare får i gratis penge. Altså, du får den literally bare i gratis penge. Så ja, kan anbefale at tjekke den her hjemmeside ud. Generelt, hvis I skal bruge noget som helst, så tjek dem ud, inden I køber det andre steder, for det er ofte billigst at få det herindefra i hvert fald. Det er det oftest. Og ja, link som altid til dem nede i beskrivelsen. Til dem. Det er selvfølgelig betalt sponsoreret det her, men jeg har handlet derinde flere gange selv før, og har altid været tilfreds med den service, der har været. Så kan starte anbefale det, tjek det ud, og lad os bare komme tilbage til videoen. Og med det, mine damer og herrer, så er vi simpelthen kommet til det. Det er transfervinduets sidste dag. Havde jeg fuldstændig glemt, for at være helt ærlig. Jeg kan huske, dengang vi kom til transfervinduet, hvor jeg sad og snakkede om, det kunne være, at vi skulle prøve at kigge på nogle spillere og sådan noget. Jeg har kigget på nogen overhovedet, og den meget simple årsag er faktisk bare, at jeg har ikke nogen penge i banken. Vi har 4 mil i nuværende budget. Vi har et ugenligt lønbudget, det ved jeg ikke, på 170.000, jeg ved det ikke. Vi har i hvert fald ikke penge til at handle spillere, og problemet var, at jeg sad sådan lidt og kiggede lidt på det. Også fordi, igen, jeg har været inde på det før, vores hold er meget sådan tyndt. Altså, I kan se, der er mange spillere, sådan, du ved, som er inde på banen, som er gode nok, men så kigger man ned på bænken, og så er det sådan lidt, det er lidt det, vi har. Vi har det der, og så har vi ikke rigtig andet sådan reservemæssigt. Der er ikke så mange offensive, for eksempel, at smide ind. Selv på midtdagen er det meget begrænset, at vi har smidt ind. Så jeg overvejede sådan, at man skulle gøre det. Men det har vi ikke kunne. Vi har simpelthen ikke haft penge til det, for some reason. Og så tænkte jeg lidt på, at man kunne prøve at lege nogle spillere. Problemet var bare, at der var der heller ikke muligheder rigtig for nogen overhovedet. Så ja, vi går igennem januar, så vi nu uden at bruge en eneste krone overhovedet, eller penny for den sags skyld, så er det, vi simulerer bare igennem det. Vi har heller ikke rigtig solgt noget. Der har været lidt, hvis der har været nogle budhister her. Jeg kan ikke lige minde, om vi overhovedet har lånt nogle spillere ud eller noget som helst. Der har legit været nada. Det har været meget, meget tørt, det her transfervindue. Ellers der, det plejer at blive helt ekstremt jo i den her serie her, men ikke i den omgang her. Så jeg vil simulere faktisk bare igennem de her sidste 5 timer her. Jeg tænkte bare, lige så godt lige kunne gøre det live, bare lige for sådan lige at vise, okay, jamen, sker der et eller andet, kommer der et eller andet, men jeg kan legit bare se det, der er ingenting. OB har åbenbart købt en argentiner, David Ayala, sindssygt, for Portland Timbers, let's go. Men ja, sidste team, og så kan vi ikke gøre mere. Der er simpelthen nogle rygter om, at Reece James kan tage Aston Villa. What? Vi har ikke engang fået et bud, okay. Det viser bare, at rygter, de er ikke til at stole på. Okay, så vi simulerer færdig, og bum, så er transfervinduet done. Oh, okay, never mind, det er åbenbart her. What the fuck? Okay, jeg tror faktisk, vi havde det her problem sidste gang i transfervinduet også. Så der har faktisk været de her ting at ske. Vi har lige fået bud på Badiashil og på Reece James, som vi snakkede om med Aston Villa. Hvorfor kom det ikke? Op i højre hjørne, der står der. Der står der mail, altså der står ens beskeder osv. Der plejer at komme frem, hver gang man har fået en ny mail. Der står intet. Der står, at vi har modtaget noget. Hvad fuck skal jeg så gøre? Vi har ikke solgt dem alligevel, men fuck, hvor er det dumt lavet. Jeg kan faktisk godt huske, at det var et problem i sommertransferen, også i en af de første afsnit.
Ja, okay. Åndsfærdigt lavet EA, men man kan ikke forvente, at de kan finde ud af noget anyway, så who cares. Vi kan også godt se, Spurs ville have købt Badia Shield for 30 mil, og Aston Villa ville have købt Richie for 15 mil. Hvad foregår der? Hvad foregår der lige der? Og så havde åbenbart Granada ville lege Cowell i 2 år. Mm. Sygt nok. Well, altså ingen af tingene var kommet til at se, så ja, lad os bare komme videre. Men med det så er der blevet kampdag, og vi møder Wolves. Ligger nummer 15, 26 point. Det burde være en walkover det her. City vandt altså sidste kamp, så vi er stadig ikke kommet tæller på dem. Også selvom vi tog 3 meget, meget svære point på udbanen mod Liverpool. Så ja, det er Wolves, det handler om nu. Og vi kører med følgende holdopstilling. Den er egentlig en lille bitte smule reservepræget. Vi har... Det, hvad hedder det, Robert Sanchez, jeg skulle Davinson Sanchez på mål. Vi har meget, meget anderledes spillere. Vi har Robert Sanchez på kassen. Og forsvaret, Rich James og Chilwell selvfølgelig på de 2 backs, men vi har faktisk lavet fuld udskiftning. Både Thiago Silva og, hvad hedder det, Fofana var vanvittigt trætte. Så vi kører bare det Achille og Disasi i stedet for start. Midtbanen selvfølgelig som altid Caicedo, Enzo Fernandez og Marcos Llorente. Og så for en trio, en Kunku-Stirling får også start igen. Vinicius Junior var også rigtig, rigtig træt. Fair nok, han skal lige tilbage fra skade. Han kan ikke holde til så meget af gangen. Han har ikke så meget match fitness. Så Mudrik får lov til at starte den her gang. Og igen, så skal vi selvfølgelig lige have gjort sådan, at den her anfører, den rører til Reece James. Sådan der, let's go. Og jeg tænker samtidig, det vi kommer til at gøre her, det er, at vi spiller højdepunkter. Og vi starter simpelthen ud med, at der er straffespark til os. Okay, vildt nok. Jamen, fed start. Stort pres på fra start af, kan man sige. Nkunku lever til bolden her over for Jose Char, og den her. Den knalder vi bare ved højre hjørne. Let's go! Okay, den kom ikke så højt op. Men vi scorer til 1-0, og det er det vigtigste efter kun 2 minutter spillet. Okay, ny mulighed til os, og det er faktisk en Mudrik, der er løbet. Please, sig det ikke offside på ham. Oh my god, det er der faktisk ikke. Mudrik, 1-1 mod Rusev Sara. Første start i noget tid, og sparker den her over. Oh my god. Hvordan røg den der nogensinde over? Jeg føler slet ikke, jeg lagde noget fart i overhovedet. Men okay, vi fortsætter. Kan vi få en chance her måske? Det kunne vi så ikke. Okay, Wolves med Jørgens Bakke her, efter 23 minutter spillet. Kommer ind der. Modric skal bare have den der væk stille og roligt. Kan vi køre et kontraangreb nu så måske? Det kunne vi ikke. I stedet for kan vi give dem en kæmpe mulighed bagefter. Oh my god, hvad laver jeg? Hvad var det, jeg var ved at have gang i der? Hold nu kæft, det var næsten mere galt det der, mand. Okay, indlægsmålet til os her til gengæld. Raheem Sterling ud og tør Jørgens Bakke. Indadskruet. Finder en Kunku, ikke helt. Finder Disasi. Finder Mudrik. Afslutning, den Mudrik rammer overlæggeren. Are you kidding me? Kan vi nå op til den her igen? Oj, hvor er det tæt på, man. Igen er Mudrik. Okay, kontra til Chelsea. 88 minutter spillet, så det må basically være den sidste chance, der kommer i kampen her. Skal vi op og lukke og slukke Mudrik mod tverten? Hvem har vi? Hvem har vi her? Enzo Fernandez løber med den. Og kan vi finde en her? Mudrik her igen? Finder en Conor Gallagher? Og kommer ikke helt igennem, det er skidt, men vi vinder altså 1-0 her på et straffespark efter 2 minutter. Jeg vil så sige igen, vi havde en gigant chance med Mudrik, 1-1 mod Jose Sar, hvor den basically bare skal sparkes ind. Det var et mirakel, at den ikke gik ind, og så også vores overlægger spark til allersidst der. Det, ja, der var gode muligheder, og det, altså, jeg vil sige, Wolves havde ikke en eneste chance, så det var vist ikke ufortjent. I hvert fald, men det var ikke super komfortabelt. Men igen, 3 point. Og så er det blevet kampdag. En kamp, vi under ingen omstændigheder faktisk burde have spillet. Fordi vi bare burde have slået Coventry, mens vi simulerede i første kamp. Men vi skal spille omkamp, fordi den blev 3-3 mod Coventry på hjemmebane. Så vi skal til deres stadion nu, Molten Road. Nu skal vi gøre det af med dem. Og vi stiller altså op med, hvad jeg personligt vil sige, et meget reservespækket mandskab. Det er selvfølgelig med Robert Sanchez på kassen, men forsvaret består simpelthen af Malo Gusto, Wesley Fofana, Levi Cowell, mine damer og herrer, ja tak, og så Ian Madsen på venstrebacken. Fuldstændig crazy scener, vi ser der. Og så har vi altså på midtbanen Lavia, der får til at starte også. Vi har selvfølgelig Marcos Llorente, Enzo Fernandez, og de 3 forreste, det er Vinicius Junior, Nicolas Jackson og Madueke. Og den her gang, mine damer og herrer, der spiller jeg kampen selv. Okay, det er godt spillet, det der Coventry. What the... Okay. Wow. Kan vi lige... Come on, vi skal ind i kampen her. God mulighed, det her. Madueke. Finder en Vinicius Junior, der er helt fri. Kurs mod mål her. 1-1. Så skal den være der. Og det er den der også. Og hvem andre? En Vinicius Junior, mine damer og herrer. Lækkert. Vi kommer foran her. Specielt når Coventry lige
troede lidt i starten. Man troede lige, det skulle blive lidt spicy. Men fint mål. Og 1-0 til os her. Det er godt spillet der, Marlo Gusto. Finder Nicholas Jackson. Så skal det være 2-0 Jackson. No chance. Han sparker forbi der. Hvad foregår der? Det er skidt det der. Vigtigt, Cowell. Så bliver der vel også fløjtet af, eller hvad? Okay, tak. Jeg skulle lige sige, at jeg har spillet fucking 3 minutter, mand. Let's go. 1-0 til os her. Kæmpe, kæmpe mulighed, de havde i starten, Coventry. Og efter det så har vi fået lidt mere styr på dem. Godt mål, vi får scoret med Vinicius, og vi skulle egentlig også have scoret til 2-0 med Jackson. Men sådan er det. Det er godt lavet, det der. Finder Nicholas Jackson. Venstre skøjten trækker bare første gang. Ved du hvad, det er fint. Fin afslutning, vi får sendt afsted. Trækker de hjørnespark. Vi har Enzo ude til at tage det. Det ligger faktisk rigtig godt til Jackson der. Oh my god, Jackson. Nej, nah, brother, det er som at se med virkelighed. Det er som at se med virkelighed. Hvad foregår der? Okay, der er spillet 77 minutter, og vi skal altså lige sørge for, at den her den holder hjem. Så Ja, hvad kunne vi overhovedet gøre? Hvad kunne vi gøre? Vi har ham her, Josh Brooking, på bænken. Ja, det er bare sådan lidt brød her. Altså, han har ikke spillet han er den eneste spiller, udover selvfølgelig vores reservekeeper, som ikke har spillet en eneste kamp for os den her sæson. Så vi smider ham ind. Fuck it, lad os prøve det. Lad os prøve at smide ham ind. Vi vil gerne lige have en Caicedo til lige at stabilisere midtbanen også der. Conor Gallagher kunne komme ind i stedet for Enzo. Og så en Kunku i stedet for Jackson. Den skal vi have fat på, den der. Kommer ikke helt op til ham. Og så er der en kæmpe mulighed til Coventry der. Oh my days igen. Robert Sanchez, ligesom i kampen før, med en kæmpe redning, han disker op med. Ja, det er godt spillet, det der. Ian Martin, 2 minutter tillægstid. Sidste mulighed her måske for at lukke kampen. Det er skidt, det der. Det er skidt. Okay, dommeren før dig af, for jeg skulle sige, hvis I har kørt kontra nu, efter vi lige kunne have lukket kampen. Men heldigvis blev det altså ikke sådan. Vi vinder altså 1-0 her i en kamp. Jeg vil sige, det var ikke særlig overbevisende. Vi var legit no joke. Vi var bedre mod Liverpool. Ja, det var ikke særlig kønt det her. Det var altså, jeg vil sige, Coventry gjorde det fandme svært for os. De var sat med, altså, der var lagt op til kamp her. De havde nogle kæmpe muligheder. De må nærmest have større expected goals, end vi havde. Hvor kan man se det? Okay, vi havde lige store expected goals. Altså, jeg kan ikke sådan rigtig huske, vi havde chancer. Jeg kan i hvert fald tydeligt huske, at de havde kæmpe chancer. Og så vil jeg også bare sige, jo, selvfølgelig drenner, vi havde faktisk nogle Jackson. Det har jeg ikke glemt. Vi havde nogle kæmpe Jackson. Okay, fair play. Så det giver deres mening, at vi også havde en høj expected goals. Men altså sådan helt oprigtigt, så spillede de bare godt Coventry her. Jeg ved godt, at vi selvfølgelig havde et hold med mange reservespillere, og det er selvfølgelig også det, der gør, at det ikke blev så overbevisende. Men stadig lidt skidt, vi ikke gør med ud af det. Men hey, vi er videre. Det er det vigtigste. Men anyways, med det var her, vi har en kamp igen mod Crystal Palace. Ligger nummer 18. De har kun 18 point. Det burde være en kamp, vi burde vinde rimelig nemt. Og vi stiller os op på følgende måde med Robert Sanchez på kassen. Reece James, Disasi, Thiago Silva og Chilwell nede i forsvaret. Midtbane bestående af Caicedo, Enzo Fernandes, Llorente og fronttrion. Vi har Sterling, Nkunku og Mudrik tilbage igen, fordi vi bliver nødt til at skifte frem og tilbage mellem ham og Vinicius. Men ja, men igen, jeg tænker, at vi kører spilhøjdepunkter her. Og det er også her med den første mulighed. Hjørnspark til os. Vi kan lige have en venstrebenet på, så vi kan lægge den inderskruede. Ben Chilwell her. Ligger den indover. Til Nkunku, som faktisk bliver meget, meget farligt. Fair play, vi har hjørnsparket. Jeg ved ikke, om det var det efterfølgende hjørnspark med det samme, vi får at tage her, eller om det bare er et nyt hjørnspark. Men i hvert fald, vi tager den der bare lige efter. Og hvorfor ikke bare, prøve om vi kan gentage den næsten succes. Det blev Chilwell indlægget den her gang, Reece James fra bak til bak. Og heller ikke meget, den mangler der. Nu har vi en kæmpe chance. Nkunku, sololøb, over for Rob Holding. Okay, en mod en. Mangler lige, der kommer en spiller med os her. Det går godt nok langsomt, Jesus Christ. Okay, her kommer den. Caicedo. Hvem kan vi finde her? Raheem Sterling ind til Caicedo igen. God mulighed. Får ikke helt nok ud af den. Langt indlægger Palace her, der har spillet cirka en times tid. Der har ikke rigtig været nogen kæmpe muligheder endnu. Og den ligger ed og mame. Godt hold da kæft. Klasse her med bolden. Vi får den, den afværget i første omgang. Og hvad er det for en elendig aflevering, vi smækker op der? Det var da godt nok utroligt. Kontramulighed til os, og det er ved at være nu, vi skal slå igennem. Jeg kan se, at Mudrik løber derover. Jeg prøvede at lægge den langt til ham, det gad han ikke. Han får den her til gengæld, Mudrik, og så er der bare en vej, og det er mod kassen. Mudrik står over for keeps og gør det til 1-0.
Hvor er det vigtigt? Jeg var lige bange for, at vi havde fucket chancen op, fordi jeg legit prøvede at lægge en høj bold. Han lægger den så bare flat i stedet for, men vi får den igennem til ham til sidst. En mod Keeps, så gør vi det til 1-0, og vi tager simpelthen. Brother, at det her legit ikke den tredje 1-0-sejr i den her episode her. Vi slog, Wolves 1-0, da vi spillede højdepunkter på straffespark efter sådan 2 minutter. Vi slog Coventry 1-0, og vi slog så også Crystal Palace 1-0, hvor vi også lavede en spilhøjdepunkter. Og så selvfølgelig 2-0 med Liverpool i starten, så det var åbenbart, det sværeste hold, vi mødte, det var det hold, vi var mest sikre mod. For some reason. Men sådan er det. Fortjent sejr umiddelbart, så vidt jeg lige kan huske, så havde Palace ikke en eneste mulighed. Der var ikke rigtig noget, der sådan noget at blive sådan rigtig farligt for dem i hvert fald. Og vi havde heller ikke det helt store, for det ikke skal være løgn. Så vi tager en 1-0 sejr, og så er det bare videre. Vi kan samtidig se City. De slog Everton 4-0, så det er et hold, der stadigvæk heller ikke har nogen som helst planer om. Og smidt point lige forløbig, sådan er det. Og det er jo netop også derfor, at den næste kamp her, som vi skal spille mod Manchester City, bliver fuld. Stanby, crazy. Det er lidt den næste, der står over for os. Igen, som I kan se, vi har bare fulgt det sad hele vejen. City har nærmest ikke smidt point, og det har vi heller ikke det sidste lange stykke tid i hvert fald. Og det vil sige, det er nu chancen for, at det her det kan blive rigtig, rigtig, rigtig interessant. En sejr til os, så er vi på førstepladsen. En sejr til City, så ser det faktisk lidt skidt ud. Så er vi 4 point bag dem, og så kan det godt blive rigtig meget op ad bakke. Så som minimum nu har gjort her, men gerne en sejr også. Men jeg gemmer altså lige den vanvittigt spicy kamp til næste episode, mine damer og herrer. Vi har allerede været igennem en del her. Det blev til 3 Premier League kampe, 3 sejre. Vi videre i FA Cup'en også. Det hele ser jo meget lovende ud. Og så har vi altså, ja, det helt store opgør. Jeg glæder mig som en sindssyg, og det håber jeg også, I gør det også. Derfor jeg håber selvfølgelig at se jer i næste afsnit på kanalen. Men det var det for den her gang. Men damer og herrer, tak fordi I så med. Som altid, smid like på videoen, hvis I har nyt den. Subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og så ses vi til et klasseopgør i næste episode. Peace out.